nogle steder at køre i bil, og det er fordi det her ikke er et cykelløb, men en cykeltur til Bogen og børn og præst. Så det handler om at komme rundt i Danmark bedst muligt, og vi behøver ikke at prate af, at vi har kørt 1300 km, det er ikke højst med åbninger. Vi kører også, vi slutter i Holstebro på et tidspunkt, og så kører vi i bil fra Holstebro til Esbjerg næste morgen og starter ud derfra. Det giver ikke mening at lægge at køre med de her dyr i det lange afstand, hvor der ikke er høje og sådan. Det her, det er et problem. Hvor mange er meldt til? Altså sådan undervejs her i Danmark? Jamen jeg tror, vi allerede er oppe på over et par uger, der stiger på. Det er det. Altså man melder sig på en etape? Ja, det gør man. Ja, det gør man. Altså eksempelvis i Køge, der har de fået, jeg tror det er en fulgeturist, der kører en helt bus til Nyborg. Ja. Og der tager de imod os, og så cykler de med ind over Ringsted, og så til Køge. Ja, det er fint. Ja, det er super. Der er mange.